øen. Falk i flugt og løvebrøn. Slip næsehornene løs. Jeg er altså vildt glad for, at vi fandt de forsvundne næsehorn. Ja, også mig. Men kremobilen fik nogle tæsk. Du kan ikke flyve over en 6 meter kløft, når den står i firehjulstræk, bror. En angribende flodhest er ligeglad med firehjulstræk. Jeg gik flodheste amok! Bare ræk mig oliedækslet. Jeg tror ikke, jeg kan bruge en ekvatorialskovsnegl her. Wow! Hvad sker der med det sorte næsehorn? Jeg ved det ikke, men vi må finde ud af det. Kom ind, Aviva. Der er sket noget mærkeligt med et næsehorn på Serengeti. Jeg sender jer noget, der kan give jer overblik over situationen. Voilà! Et sammenklappeligt dragefly. Surt jo! Jeg fik den! Carl Smart! Woohoo! Afsted, bror! Vi har et grimt mysterium at løse! Flere næsehorn! Måske kan vi finde spor! Pas på, Martin. Sorte næsehorn er de mest aggressive næsehorn i hele verden. Slap af. Hvis vi ikke bevæger os, skal hun nærmest ikke se os. Hun har dårligt syn, ikke? Psh, men næse og ører er super følsomme. Det næsehorn vil angribe, hvis vi lyder eller bare lugter som en trussel. Jeg har været i bad. Har du? Psh. Hvad med at rense ørerne? Au! Jeg mener oksehakkerne. De kravler helt ind i næsehornets ører og snupper lus som flyvende vatpinde. Næsehornet får ørerne renset. Fuglen får et måltid. De får begge to noget ud af det. Det er et fantastisk symbiotisk samarbejde. Ja, så? Jeg synes, det sejeste er, at næsehornet kan slappe af og spise, fordi oksehakkerne også fungerer som en alarm. Okay, den vandt du så. Udløste vi lige næsehornsalarmen? Jep, det gjorde vi! Så du lige det? Så det? Jeg følte det. Au. Nej, jeg mener, at oksehakkerne blev hængende på, selv da næsehornet angreb. Det må være det sejeste. Jeg vinder! Okay, du fik mig. Men hvad jeg ikke forstår er, at nogen vil udfordre det tredje tungeste dyr på planeten og gå til angreb på det. Nå, så det var dem, næsehornet var ude efter. Vi stod bare i vejen. De efter ungen. Fantastisk! Af 1300 kilos megapattedyr at være, er den ret ramt på fødderne. Jeg har hørt om hammerkast, men løvekast? Dr. Chris! Det horn er et effektivt våben. Næsehornet forsvarer sig fantastisk. Huh? Nej! Jeg havde lige fikset den. Det er fint nok. Det giver den karakter. Ved du hvad? Det gav ingen mening. Sorte næsehorn lever alene. De bisser aldrig i store flokke. Det er unaturligt. Hey, er du okay? Se den lille knold af et horn, du har. Jeg vil kalde dig Knold. Din mor kan ikke have forladt dig med vilje, lille marker. Men hvorfor kom hun løbende mod os uden grund? Der er noget helt galt her. Krybsker dig? Jeg ved det ikke,
Men det finder vi ud af. Lad os opspore dem. Kig ikke nu, Chris. Men nogen har opsporet os. De ved, at der ikke er nogen mor til at beskytte ham. Vi må få Knold væk herfra i en fart. Jeg bliver hængende her lidt. Der var noget ved den næsehornsflok, der virkede mistænkeligt. Jeg har dig, Knold. Wow! Kremobil, svigt os ikke nu! Hyggeløver! Hey, hvad laver du deroppe? For overblik over situationen. Jeg bringer Knold i sikkerhed og kommer straks tilbage. Pas nu på, at du ikke glipper mig herude. Bare rolig. Bare bliv hængende der. Det lykkes som altid at være sammen med en dyreunge. En flok oksehakkerfugle betyder, at der er en flok af andre dyr i nærheden. Næsehorn! Hvad foregår der her? Jeg må undersøge det. Martin! Chris her! Der er noget i kære her. Jeg vender tilbage. Skifter og slut! Næsehorn skal ingen steder i dag. Wow! Hey venner, hils pænt på Knold, en næsehornsunge. Hvor er han nuttet. Knold er et perfekt navn. Dejligt, at I kan lide ham. Jeg redde ham fra en flok løver, tænder, klør, alting. Hvad er det der med, at næsehornene forsvinder? Du kender Chris. Han er på sagen. Med denne her lille fyr i basen, kan jeg tilføje nogle fantastiske næsehornsinspirerede egenskaber til dyrekraftdragterne. Sådan der, lille ven. Jeg scanner lige dit skelet. Distraher ham lige, Martin. Jeg sagde ikke skræm ham. Kæder? Hvad er han for en dyreopsynsmand? Hey, vil du høre mig brøle som et næsehorn? Ja, selvfølgelig. Det er Zack, der angriber dyrene igen. Stop det der, Martin. Zack kan se dig. Han udspionerer os. Grønne fyr, det er godt at se dig. Og ved du hvad? Din fjollede lille dyrewalkie virker ikke mere, så den blå fyr kan ikke høre dig. Hvor er det synd! Hej. Okay, så er Knold helt afkodet. Så snart jeg er klar med programmeringen, kan du og Chris prøve jeres næsehundsinspirerede dragter. Chris, hvad laver jeg? Jeg har været her for længe. Jeg må tilbage til Chris. Hey, det er mig. Jeg er på vej. Bliv hvor du er, bror. Det var bare en opsynsmand, der vaccinerede næsehorn. Han har allerede været ved næsehornsungen. Behold den, så længe du vil, og lad Aviva arbejde på diskene til dyrekraftdragterne. Toodaloo! Hvad? Hæ? Toodaloo? Chris kan være en rigtig nørd, men der var noget, der virkede mistænkeligt. Martin, jeg er færdig. Kom herover. Alle har en bulldozer, men jeg har en næsedozer. Nu hvor den blå fyr er optaget, kan jeg blive færdig med at bygge mine næsedozer. Næsedozer? Min største opfindelse nogensinde. Med 1300 kilo styrke kan jeg grave træer op og trampe ting ned, så jeg kan bygge en parkeringsplads. Lad næsehornene være, Zack. De er virkelig truet. De skal leve frit i den vilde natur. Ikke denne gang. Og I vilde klaphatte kommer til at hjælpe mig. Fordi jeg kender Aviva, vidste jeg, at det lille næsehorn ville inspirere hende til at arbejde på dyrekraftdragterne. Og derved afsløre den angrebskode, jeg skal bruge til mine næsedåser. Så jeg gav det lille næsehorn en kontaktlinse med et indbygget kamera, så jeg kan se alt, hvad der foregår på jeres base. Jeg har fundet angrebskoden. Klar til afprøvning? Ja! Hvad sagde jeg? Nej!
Lad os prøve med et horn. Det virker! Tungt! Nej, det er ikke det, jeg vil se. Hold op med at fjolle rundt, blå fyr. Det er min bror. Undskyld, Martin. Læg stille, mens jeg kalibrerer hornets massefylde. Som om jeg har et valg. Okay, her er DNA-koden, der styrer deres vækst og deres stærke angrebsimpuls. Pause. Frys. Sådan. Nu har jeg, hvad jeg skal bruge til næsedåsernes angrebsimpuls. Jeg valgte de sorte næsehorn for deres lille hjerne. De angriber hvad som helst. Selv træer. Forkert, Zack. Det er fordi, de er svagt seende. Dumme. Svagt seende. Lige meget. Nu hvor Aviva har leveret næsehorns angrebskoden, kan jeg kontrollere mine næsedåser. Ja. Slap af, grønne fyr. Det eneste, der kan slippe ud af det der greb, er... ingenting. Zack Butter, gør næsedåserne klar til at tromle den afrikanske savanne. Jeg kommer og tager mig af dig senere. Knold føles en smule varm. Du har ret. Hvordan afkøler man et ophedet næsehorn? Nå ja! Næsehorn elsker mudder af fire grunde, Aviva. Det køler dem ned, beskytter dem mod den bagende sol og holder fluerne væk. Det var tre. Og... Yahoo! Det føles skønt! Man kan bare ikke holde et næsehorn væk fra mudder. Man kan vist heller ikke holde en Martin væk fra det. Hey, grønne fyr. Tror du stadig ikke, jeg slipper afsted med det? Mine næsedåser kan tromle alt ned, jeg beder dem om. Glem det, Zack. Selvom jeg er spærret inde, vil Martin stoppe dig. Forsvind med jer, I dumme flagspætter. Det er oksehakkere. De er naturligt tiltrukket af parasitter. Så du synes, jeg er sjov, hva'? Det er jeg. Men du vil nok ikke grine, når jeg tromler laden ned, hvor jeres skildpaddefly holder. Du finder den aldrig. Det har jeg allerede gjort. Næsehornets kontaktlinse har indbygget GPS, som afslører nøjagtigt, hvor de er. Har Zack gjort dig sur? Åh, super! Vi er ankommet til nedrivningspladsen. Tid til at smadre noget natur. Zack Butter, gør næsedåserne klar. Lad os så få bygget den parkeringsplads. Nå ja, oksehakkeren er nøglen til min flugt. Men først skal jeg bruge en lus. Okay, lad os se om planen virker. Hey oksehakker, sulten? Jeg har en dejlig saftig lus til dig. Kom bare nærmere. Gør det for næsehornene. Ja! Yeah! Godt gået, oksehakker! Jeg gengælder ved at befri næsehornene. Intet kan stå i vejen for mine næsedåser! Okay, lille knold. Hvis du begynder at blive træt af os, er der her et andet dejligt lille dyr, du kan lege med. Nu har vi to forældreløse plejebørn. Åh, det er så skønt at have Knold her. Men jeg burde nok få ham tilbage til hans mor. Hvad er det? En kontaktlinse? Hvornår du begyndt at bruge kontaktlinser? Aldrig. Tid til en lille demonstration. Et stykke smadret lade på vej. Hvorfor blinker den rødt?
Det lugter langt væk af sæk Varmitek. Åh oh, nej, det var det, der var galt. Krises trøje var rød. Han har altid grønt på. Og han ville aldrig sige, at jeg skulle beholde næsehornet, så længe jeg ville. Det kan ikke have været ham. Vent lige lidt. Den har også en sender med en sporingsenhed. Farvel, Lade! Angrib! Zack bruger næsehornene som bulldozer. Ja, og de kommer lige mod os. Næsehorn angriber med 50 km i timen, og med 1300 kilo per næsehorn ser det skidt ud. De kommer til at smadre hangaren. Åh, det hele er min skyld. Du var lokkemad hele tiden, og jeg ledte Zack direkte hen til os. Det er ikke slut endnu. Cookie, start nødsituation undvigelsesproceduren. Åh nej, der er ingen strøm på motorerne. Omdirigerer al anden kraft til startmotorerne. Ja, så er der strøm på igen. Chris, brormand, er du der? Der er han. Se at komme op oven på den, Chris. Du kan godt. Undskyld mig. Pas lige på. Bare hold de spidse ord helt stille. Hey, Chris. Skal vi danse? Wow. Wow. Godt grebet, Martin. Zack løber din næsehorn ihjel. Vi bliver nødt til at stoppe ham. Hør, jeg fik os ind i det her rod. Jeg må få os ud igen. Okay, jeg mener, jeg så et mudderhul her i nærheden. Jeg så det også godt. Det er forbi baobab-træet, og så øst mod vandhullet. Først skal jeg have lidt hjælp af den her løveunge. Aktiver dyrekraftdragt! Godt. Og så afhænger resten af din hjælp, Knold. Så skal der reddes vilde kræ! Hey, næsehorn! Se, hvad jeg har! Sådan! Næsehorns beskytterinstinkt trumfer sagkontrol. Denne vej! Når det er sådan, du vil lege. Nu skal jeg bruge din hjælp, Knold. Det er ikke bare din mor, der reagerer på dit kald. De andre næsehorn gør også. Nemlig, Knold. Du kan ikke stoppe mig, Klaphat. Så fuck op. Skynd dig! Næsehornene kan snart ikke klare mere. Jeg må snuppe fjernbetjeningen. Her er nogle næsehornskræfter. Okay, bror. Så er det din tur. Det
er, som man siger. Man kan ikke holde et næsehorn væk fra mudder. Slip næsehornene løs! Hjælp! Jeg er splattet til! Kom og frels mig! Vi ses, Zack! Forhåbentlig om lang tid! Sådan! Vi redder planeten med dyrekræfter! Åh, du er ellers virkelig hyggeligt at hænge ud med den næsehornsunge. Ja, men næsehornsevnerne i din kræftdragt vil altid mindre om Knold. Han er tilbage hos sin mor, hvor han hører til. Og alle de andre næsehorn er tilbage og lever frit i den vilde natur. Hey, hvad forestillede du dig, bror? Jeg vil aldrig bede dig om at holde næsehorns unge hjemme på basen. Nej, nej. Og hvornår har jeg haft en rød trøje på? Ja, jeg blev nok en smule distraheret. En smule? Og du tror, at jeg vil sige toodaloo? Jeg vil aldrig sige toodaloo. Ja, det var rimelig nørdet. Selv for dig.